Krystalnatten, den er NSDAP og Josef Goebbels iscenesatte program mod de tyske og østtyske jøder mellem natten den 9. og 10. november 1930. Betegnelsen henviser til de store mængder af glas fra de smadrede butiksruder, der lå i natten og glimrede som krystaller. Hadet mod jøder, som også kaldte antisemitisme, var ikke noget, der først opstod i Tyskland i 1930'erne. I hele Europa var der jøder gennem århundreder blev brugt som en syndebugt og lagt for had, når det fx gik dårligt økonomisk. I løbet af 1800-tallet havde de europæiske jøder dog fået flere rettigheder og muligheder. I starten af 1930'erne boede der ikke mange jøder i Tyskland, kun omkring 0,8%, hvad der svarede til 0,5 million jøder. Jøderne havde nemlig tilpasset sig tysk kultur. Mange gifter sig med tyskere, og de fleste følte sig mere tyskere end jøder. I 1935 kom Nürnberg-lovene, der fratog jøderne i Tyskland en masse rettigheder. Lovene slog man blandt andet fast på, at en jøde ikke kunne være tysk statsborger eller ved siden af en offentlig stilling, så f.eks. politibetjent, læge eller lignende. Jøderne mistede også deres stemmeret, ytringsfrihed og meget andet. Det blev derfor forbudt for jøder og ikke jøder at gifte sig eller have sex. Krystalnatten blev udløst af et attentforsøg den 7. november 1938. Der skød en ung jøde, den 17-årige Herschel Grünspan, sekretæren ved den tyske ambassade i Paris. Grünspans forældre var netop blevet deporteret til den polske grænse i kreaturvogne sammen med 17.000 andre polske jøder bosat i Tyskland. Den polske regering nægtede at lukke dem ind, og de blev efterladt i ingenmandsland under forfærdelige forhold. Den tyske diplomat blev alvorligt såret og døde den 9. november om aftenen. Efter dødsfaldet gav propagandaministeren Josef Goebbels efter aftale med Hitler instrukser til en række partiaktivister fordelt over hele Tyskland om at iværksætte ødelæggelse af jødiske ejendom, forretninger, synagoger og gravpladser. Krystalnatten i november 1938. Natten mellem den 9. og 10. november i 1938 drog SS og SA-tropper i civil sammen med aktivister fra nazipartiet hærene gennem de jødiske kvarterer. De ødelagde omkring 7.500 forretninger og nedbrændte 267 synagoger. Næsten 100 jøder blev dræbt under optøjerne, og flere tusind blev mishandlet. Gestapo arresterede mellem 25 og 30.000 jødiske mænd, fortrinvis de mest velhavende, som herefter blev sendt i KZ-lejre. Det var vigtigt for nazisterne, at krystalnatten fremstod som et spontan folkeligt opgør. Det blev givet ordre til, at politiet skulle blandes udenom optøjerne, ligesom brandvæsenet fik besked på ikke at gribe ind ved brand i jødiske bygninger. De viste sig dog bagefter, at store dele af den tyske befolkning vendte sig imod krystalnattens ødelæggelser og voldshandlinger. Internt i partitropperne var der også utilfredshed, ødelæggelse, dræbende økonomi og skadende Tyskland omdømme. Hermann Göring protesterede over for Hitler og fik ham til at sætte en stopper for lignende aktioner. SS og politiet var enige. Kontrollets stadig teori var at foretrækkes frem for gadens vilkårlige voldshandlinger. Vendepunkt i nazistisk jødeforfølgelse. Det var et stort vendepunkt for det nazistiske styre imod jødeforfølgelser. Om aftenen og natten den 9. november 1938 blev op mod 7.000 jødiske butikker rundt om i Tyskland plyndret og ødelagt. Butikker ejede jøder fik deres vinduer smadret og facaderne overmalet med nazistiske propagandaer og beskeder om at boykotte jødiske butikker. Det var på grund af de mange glaskår i gaderne, at begivenheden kom til at hedde Krystalnatten. De jødiske synagoger. Det var vigtigt for nazistisk, at ingen tysker måtte komme til skade eller tysk ejendom ødelægges under angrebet i 1938, var der omkring 200 synagoger rundt om i Tyskland. Og derfor blev kun sat ild til de synagoger, hvor der ikke var fare for, at branden brændte sig til nabobygninger. På den måde blev flere synagoger kunne smadre indvendigt og ikke helt brændte ned. Krystalnatten i november 1938. Natten mellem den 9. og 10. november 1938 drog SS og SA-tropper i civil sammen med aktivister fra nazipartiet hængerne gennem de jødiske kvarterer. De ødelagde omkring 7.500 forretninger og nedbrændte 267 synagoger. Næsten 100 jøder blev dræbt under optøjen og flere tusinde mishandlet. Gestapo arresterede mellem 25 og 30.000 jødiske mænd, fortrinvis de mest velhavende, som herefter blev sendt i KZ-lejre. Det var vigtigt for nazisterne, at krystalnatten fremstod som en spontan folkelig opgør. Det blev givet ordre til, at politiet ikke skulle blande sig udenom optøjerne, ligesom brandvæsenet fik besked på ikke at gribe ind ved branden i jødiske bygninger. Det viste sig dog bagefter, at store dele af Tysklands befolkning vendte sig imod krystalnattens oplæg og voldshandlinger. Internt i
Partitropperne var der utilfredshed, ødelæggelse, drænede økonomien og skadede Tyskland. Omdøde Hermann Göring protesterede over for Hitler og fik ham til at sætte en stopper for lignende aktioner. SS og politiet var enige. Kontrolleret statslig terror var foretrækket frem for gadens vilkårlige voldshandlinger. Vendepunktet nazisternes jødeforfølgelse. Det var for stort vendepunkt for det nazistestyre imod jødeforfølgelse. Om aftenen og natten den 9. november 1938 blev op mod 7.500 jødiske butikker rundt om i Tyskland plyndret og ødelagt. Det var især medlemmer af Hitlers nazistiske, der stod bag volden og plyndring og hærværket. Butikker ejet af jøder fik deres vinduer smadret og facaden overmalet med nazistiske propaganda og beskeder om boykot i jødiske butikker. Det var på grund af de mange glasskår i gaderne, at begivenheden kom til at hedde Krystalnatten. Det var vigtigt for nazistpartiet, at ingen tyskere måtte komme til skade eller tysk ejendom ødelægges under angrebet. I 1938 var der omkring 200 synagoger rundt om i Tyskland, og derfor blev der kun sat ild til de synagoger, hvor der ikke var fare for, at branden brændte sig til nabobygninger. På den måde blev flere synagoger smadret indvendigt og ikke helt brændt ned. Krystalnattens efterfølger. Ansvaret for optøjen blev placeret hos jøderne, og de blev dømt til at betale en bøde på 1 milliard mark for en tale på et tysk labelmænd. Ligesom de selv måtte rydde op efter de opfattede ødelæggelser af erstatninger fra forsikringsselskaber konfiskerede staten. Krystalnatten blev et drabende slag for Tysklands jøder. Deres organisationer blev tvangsopløst, og de måtte afstå forretninger og virksomheder til ariske tyskere til spotpris. Med Krystalnatten gik den tyske jødepolitik ind i en helt nyt fase. Målsætningen hidtil havde været at have ribbet dem fra alle værdier. De jøder, der var smidt i korset, der fik besked på, at de kunne løslades, så frem inden kortere frist forsvandt ud af landet. Krystalnatten begivenheder, der fulgte i kølvandet, satte en flugtbølge i gang. Frem til krigsudbruddet i september 1939 forlod 100.000 tyske østrigske jøder deres hjemland for at søge asyl i andre europæiske eller oversøiske lande. Med Krystalnatten i den tyske jøde, der blev skuddet for Hitler. Det blev skudt for Hitler og det nazistiske Tyskland til start af 2. verdenskrig. Mange nazister opfattede Krystalnatten som en succes, da med deres afstraffelser fik afløb med deres had overfor visse dele af befolkningen. Havde også været positiv over for aktionen, som medførte, at jøderne var blevet definitivt udskilt fra det tyske samfund. Ikke mindst var det med til, at Krystalnatten blev gjort klart for den tyske befolkning, at enhver solidaritet med jøderne kunne resultere i vold. Hovedformålet med ny antijødiske lovgivning var at få jøderne til at udvandre. Det skulle gøres klart for jøderne, som ikke ønskede emigrere, at deres situation kunne forværres, hvis de blev i Tyskland.